Og vi kan høre mere til Gasolin den 23. maj, søndag den 23. maj. DRTV fulgte gruppen i 1972, da de var i gang med at producere deres andet album. Det er altså den 23. maj kl. 16. Rod og kaos kommer til at præge flyttedagen. Det hele begynder ellers så idyllisk. Det unge nygifte par skal flytte ind i deres nye hus. Men da det er den engelske komiker Eric Sykes, der er flyttemand, kommer kvarteret til at ligge i ruiner. Flytterod hedder den film, vi sender nu.